Man tager dem på som et par almindelige solbriller, og så kan man tænde her. Lasse Wesseltoft Mogensen har været med til at udvikle denne nye smarte brille, en slags omvendt solbrille. Der ligger der 2 AAA-batterier her, og det er det, der skal bruges til at drive. 2 batterier driver 6 kraftfulde dioder, som via en lille skærm reflekterer blødt-hvidt lys ned i øjnene. Min ven Søren, som nu er min forretningspartner, han lider selv af vintertræthed. Og han kommer og sagde, at de produkter, der findes på markedet, der er simpelthen ikke nogen, der er gode nok, hvis man vil have en aktiv livsstil og samtidig gøre et eller andet ved vintertræthed. Det menes, at op imod en tredjedel af befolkningen i nordiske lande i større eller mindre grad påvirkes af manglende lys i vintermånederne med symptomer som træthed, humørsvingninger og modløshed. De lysterapilamper, som hidtil har været anvendt i behandlingen af vintertræthed, kræver, at man sidder stille foran dem, mens man er i behandling, og det mente de danske opfindere kunne gøres bedre. Og vi har så udviklet en brille, som gør, at man kan tage dem på og gå omkring med dem, for eksempel om morgenen, mens man gør sig klar. Så går lyset ind i vores detektor her og ryger så videre over til vores apparatur, som så meget præcis måler lige præcis, hvilken sammensætning lyset har, og hvor intens det lys, man får i øjnene er. Her på DFM på Danmarks Tekniske Universitet i Lyngby har man de seneste måneder hjulpet til med at teste brillen. Jamen altså, vi har målt på egentlig 2 parametre. Dels at lyset har den rigtige sammensætning. Det vil sige, at der blandt andet også er noget blåt lys, som er godt mod vintertræthed. Og så har vi målt på, at lyset skal have den rigtige styrke. Det vil sige, at man skal have en masse lys, men man skal stadigvæk ikke, man skal undgå at blive blændet. Så det er ligesom de 2 succesparametre, vi har haft at gå efter. Og der har vi så sammen med udviklerne og de målinger, vi har lavet, så har vi kunne ramme det helt rigtige design. Opfindelsen har vakt stor interesse så langt væk som i Canada og USA, hvor tv-stationerne ABC og Discovery Channel også vil bringe indslag om de danske lysbriller. Med brillen, som har fået navnet Sekinetic, er der lys forude for de mange vinterdeprimerede. Det vi forestiller os, det er, at man kan tage dem på, når man har taget sit brusebad om morgenen, og så kan man have dem på, mens man drikker sin morgenkaffe og læser avisen og så fremdeles. Og så når man går hjemmefra, så er man sådan set færdig for den dag. Og så er brillen her, den er stadigvæk relativt let. Vi vejede den, og den vejer cirka dobbelt så meget som et par almindelige solbriller, omkring 60 gram. De mobile lysbriller kan købes på internettet, men meningen er, at de også skal kunne fås hos den lokale optiker. Og som du ser, så får jeg nu lys rundt om øjnene og bliver straks i bedre humør.